Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. I den her video tænker jeg, at jeg vil tage med på sådan lidt af forberedelserne til, at jeg skal holde familiefødselsdag. Jeg fyldte jo faktisk 20 år tilbage i marts måned, så det er næsten ved at være et halvt år siden nu. Og der havde jeg altså også inviteret til fødselsdag, men på grund af corona, så kunne det desværre ikke blive til noget. Og siden da, der har jeg bare aldrig lige fået taget mig sammen til at finde en dato, hvor jeg så skulle holde min fødselsdag. Men nu skal det altså være, og derfor så skal jeg have forberedt lidt ting, jeg skal have købt ind osv. Jeg har prøvet at danne mig et lille overblik over, hvad det er, der skal ske. Planen er, at min og lidt af Simons familie skal komme til noget brunch her op hos os. Det bliver overhovedet ikke noget sådan særlig stort, det er bare lidt hygge. Så derfor så tænkte vi altså, at vi bare ville invitere på noget brunch. Så planen er, at jeg vil bage nogle boller, jeg skal bage en kage, og så skal jeg ellers have købt ind til noget pålæg og lidt frugt måske. Så lige nu der er det torsdag, og jeg skal altså holde fødselsdagen her på lørdag. Igen, så det er jo ikke fordi det er noget særligt stort, men jeg tænkte alligevel, det kunne være sjovt at filme sådan forberedelserne til det, så I også ligesom kunne se, og eventuelt også få noget inspiration til, hvad man sådan kunne gøre, hvis der man bor ude og skal invitere til fødselsdag. Men jeg skal faktisk over i Føtex nu og have købt lidt ind. Jeg er ikke sikker på, at jeg kommer til at købe det hele i dag, fordi jeg skal faktisk bare købe ind til vores aftensmad, men i dag der udløber en tilbudsavis derovre, så jeg kan lige så godt lige få købt lidt af de ting med, som vi så skal bruge til på lørdag. Og så tænker jeg også at tage ned og få købt resten ind i morgen. Men i hvert fald så vil jeg gå derover nu, og så vil jeg altså også lige tage jer med. Jeg er kommet hjem fra min lille indkøbstur, og så tænker jeg bare lige hurtigt, at jeg viser jer, hvad jeg har fået købt ind til på lørdag. Først og fremmest så fik jeg købt noget smør, og så var der altså lige Øko-kærgården på tilbud til 12 kroner. Så dem købte jeg bare lige to af, og så har jeg også købt noget juice. Og i Føtex, der har de levevis, og der er der altså det her Øko-æblejuice. Det har sådan en fast lav pris på 8-9 kroner eller sådan noget, så det synes jeg faktisk er meget fint. Så der fik jeg lige købt to æblejuice, og så købte jeg også en appelsinjuice. Og så er min plan også, at jeg skal købe lidt kakao ind, og så skal det selvfølgelig også være noget kaffe og noget te. Så det sidste, jeg fik købt, det var altså lige en ost, som vi også skal bruge til på lørdag. Så det var et lille indkøb, jeg lige fik lavet nu, og så skal jeg også ud i morgen og have købt sådan lidt større ind til det. Så det var bare lige sådan en update og starten på hele den her video, og så håber jeg, at I har lyst til at følge med, når jeg opdaterer igen i morgen. God aften, venner. I dag er det blevet dagen, før vi skal holde fødselsdagen. Jeg har haft en hel dag nede i butikken, og har derfor slet ikke haft mulighed for at handle ind før nu. Klokken er over 8, og jeg er lige kommet hjem fra at have handlet det hele ind til i morgen. Men jeg tænkte lige, at jeg vil vise jer, hvad det er, jeg har fået købt ind. Jeg købte jo også lidt ind i går, men så har jeg ellers også fået købt lidt pålæg, noget ost, lidt forskellige grøntsager, vi skal have. Så er der vindruer, smør, kakao, lidt sirup, vi skal bruge. Og ellers er der også noget syltetøj, lidt forskelligt sådan chokolade, der skal bruges til en kage. Så jeg vil altså få sat alt det her ind, og så skal jeg i gang med at bage kage og boller om lidt, hvor jeg selvfølgelig lige vil tage med os. Nå, jeg tænker altså, at jeg vil komme i gang med at få bagt den her kage. Vi starter med lige at skulle bruge et par æg. Og jeg tænker altså, at jeg lige får lavet opskriften til jer og deler den ned i et link. Det er i hvert fald bare en opskrift på en chokoladekage, det her, som jeg plejer at lave. Og så skal jeg også nok lige få skrevet helt præcist de ting, jeg bruger til at putte ovenpå. Så kan I i hvert fald se det hele dernede. Det er egentlig en rimelig simpel chokoladekage, det her, jeg skal til at lave. Og det er egentlig også lidt det, der er meningen, at det bare er faktisk ret hurtigt og nemt at lave den her kage. Så den får jeg altså lige bikset sammen hurtigt, og så skal den bare ind i ovnen. Your love.
Jeg står faktisk lige her og er gået i gang med at lave de her boller. Lige nu ligger det her havregryn sådan til at suge noget af det her vand, og så skal jeg have blandet de resterende ingredienser i. Den opskrift, den er mega nem at lave, og der skal virkelig heller ikke sådan bruges særlig mange ting, synes jeg. Jeg får lige linket til jer ned i beskrivelsesboksen, og så vil jeg altså bare lige hurtigt få den her lavet. Og så skal jeg egentlig bare ind i seng, fordi klokken den er langt over midnat, og så tænker jeg, at vi snakkes ved igen i morgen. Godmorgen, venner. Som I kan se, så er vi altså lige ved at splitte hele vores stue herad. Vi skal altså have et par plader i bordet for at lige kunne holde sådan ekstra afstand. Tænkte jeg, at det var meget smart lige at sætte begge plader i bordet. Og det betyder altså, at sofaen den lige skal sådan vendes om, fordi ellers så er der ikke rigtig plads. Så det er det, vi er i gang med lige nu. Gæsterne kommer om lidt over en time, så vi har mega travlt. Køkkenet ser sådan her ud, så der skal vi også lige have ordnet bollerne, pålæg, røg, alt muligt. Så jeg vil bare lige hurtigt give en update og fortælle, hvor travlt vi havde, og så tænker jeg, at vi skal til at sætte lidt fart på. Vi har altså fået rykket rundt på bordet her, og sofaen er derovre nu. Og så skal vi egentlig til at have dækket bord. Der mangler lige nogle knive og nogle gafler, som opvaskeren lige er i gang med at få vasket. Og så skal jeg egentlig også i gang med at have lavet pålægsfad og skåret frugt ud og sådan noget. Derudover så skal jeg selvfølgelig også lige have sat bollerne over. De har jo stået i køleskabet hele natten. De står altså herinde i den her skål. Vi prøver at tage den ud. De skal egentlig sættes over på en bageplade. Og det skal egentlig bare gøres med to skeer, så det er mega, mega nemt. Nu skal vi til at have ordnet kagen. Den skal skæres ud i et total og et nul. Og så skal jeg også lige have lavet sådan noget creme, der skal ovenpå. Det er bare noget smør, noget flormelis og så lidt af det her vaniljearoma. Så det skal jeg lige have pisket sammen her, og så skal jeg skåre kagen ud, og så skal den bare pyntes. Jeg sidder lige og er ved at redigere den her video, det vil altså sige, det er en helt anden dag. Men jeg vil altså lige komme og lave en afslutning og lige samle op sådan på de sidste ting omkring kagen. Jeg lavede jo kagen færdig og pyntede den osv., da det var, gæsterne var her, og derfor så har jeg bare lige sat musik ind over klippene. Og så koncentrerer jeg mig egentlig bare om at være sammen med min familie. Så det var altså derfor, jeg ikke nåede at lave en afslutning eller tale så meget mere om det. Men som I jo kan se i klippene, så har jeg altså tegnet de her tal i hånden. Meningen har været, at jeg har ville printe ud på
på et papir, så det blev meget mere sådan præcist. Det var faktisk også det, jeg havde tænkt dengang, jeg lavede kagen til Simons studentergilde, som var formet som et S. Men jeg har aldrig nødt at få det gjort, så det er altså endt med, at jeg har tegnet det i hånden begge gange. Og man kan jo lave, hvad end man har lyst til, om det er tal, bogstaver eller figurer. Det er kun fantasien, der sætter grænser. Og så lavede jeg sådan det her toppingcreme til. Det var faktisk meningen, at jeg skulle have smeltet noget chokolade puttet i, men jeg endte bare med at bruge noget kakaopulver, fordi det var hurtigere. Og ja, jeg synes egentlig, at det var lige så fint med det. Så det kan jeg i hvert fald sagtens også bruge. Og så til pynten ovenpå, der er det jo igen bare noget, man selv bestemmer, hvad man har lyst til. Vi brugte hindbær og blåbær, så brugte vi også nogle toffifee og de der center. Og så nede blandt selv slik afdelingen, der havde jeg fundet sådan nogle små chokoladekugler med noget karamel indeni. Så det er altså dem, der er på der. Men man kan også bruge guldbar, og man kan bruge malteser. Det gjorde jeg nemlig til Simons kage, der til studentergildet. Så det er egentlig bare at finde det, man godt kan lide. Men som sagt, så får jeg så lige lavet opskriften til og linket ned i beskrivelsesboksen. Ellers så vil jeg få afsluttet den her video og sige tak, fordi I har set med. Husk, I kan gå ind på min Instagram og følge mig, hvis ikke I gør det. Og I er selvfølgelig også velkommen til at abonnere hernede. Og ellers så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!